frivillige, der skal smides. Det bliver stående her, kan ikke bare De er skoene af i hvert fald. Læg ham ind i midten og pak ham ind. Som en gave. Ja, nu går det ind under mig. Den skal lige komme i Det er bare... I vælger da bare stille jer foran mig hele tiden. Jamen, telefon skal Jeg synes faktisk, der er brugt en lidt gaffatape på det der. Ben, henter du gaffaen? Hvem tager bæltet? Jeg står og filmer. Man lærer så længe man lever, ikke? Og de vil bare ved. Det der, så. Stop hende dog. Nå, ud i bilen med ham og ned på enden af startbanen. Ja, hvor skal vi køre med? Lufthavnen er lukket, så vi kan komme med. Jamen, så tillykke med det da. Ja, tillykke! Nå.